Kapitel 3. Bag huset var en skrænt, der var dækket af græs og tisler. Oven for skrænten stod et pigtrådshegn mellem piletræerne. Bag ved hegnet opdagede jeg en dag, der stod en ko. Hvem ejer den ko, sagde jeg og pegede op på den. Det var en sortbroget mælkeko. Det er naboens ko, sagde min far. Det er i hvert fald ikke min, sagde han så. Hvad hedder naboen, sagde jeg. Det ved jeg ikke, sagde han. Har du aldrig talt med ham, sagde jeg. Jo, talt med ham. Vi talte om vejret, tror jeg. En mand med mørkt hår og en rund vom kom i det samme gående hen ad landevejen foran huset. Han var iført sorte støvler, hvorefter der standsede han op. Er det naboen, hviskede jeg. Nej, det er Philip, sagde min far. Jeg har bedt ham komme og hjælpe med huset, med istandsættelsen af hytten her. Min far nikkede i retning af taget. Hej, sagde Philip. Kapitel 4. Jeg lå på taget med udsigt til de grønne marker og engene, og den brune landevej, der bugtede sig af buskager og træer, og den blå himmel i middagstime med solen øverst. Alle tagpladerne havde vi fjernet, de var af skifer og blev slået i tu mod jorden, hvor vi kastede dem ned. Vi lagde ruller med tjære på taget og slog det fast med nitter. Min far gav mig et par skinhandsker til låns mod splinter og vabler. Jeg lå med nøgen ryg i varme med hammer og søm, og jeg slog lægterne fast og på plads, som min far savede i passende, helt passende og præcise størrelser med sin fugtsvans og rakte op til mig. Indenfor var manden Philip i gang. Vi gik ind til ham. Han havde dampet det gamle tapet af væggene. På den nøgne mur havde nogen tegnet et A med en kniv eller en pind eller en skruetrækker eller noget lignende, dengang mørtlen endnu var våd. Hvad er det, sagde jeg. Det er et A, sagde Philip. Ja, sagde jeg, men hvor kommer det fra? Det er ham, der engang har bygget muren, sagde min far. Ja, sagde Philip. Det er bygmesteren, sagde min far. Ham, der engang byggede huset, han har heddet noget med A, kan man gætte sig til. Ja, sagde Philip og nikkede. Da bygmesteren pudsede muren op, inden han satte tapetet op, skrev han et A, fordi så kunne man se, at bygmesteren havde været her, sagde min far. Kapitel 5. Oppe på taget lå jeg i solen. Indenfor i hytten var manden Philip i gang. Vi gik ind til ham. Han havde muret en væg op, så der nu var 2 rum og ikke kun 1. Så, sagde Philip. Er du færdig, sagde min far. Ja, sagde Philip. Han trådte frem med en mønt mellem fingrene og tegnede et P på muren. Hvorfor gør du det, spurgte jeg. Det gør jeg, så andre kan se, at jeg har bygget muren, sagde Philip. Så vil nogen en dag sige, når de damper tapetet af, at bygmesteren pudsede muren op, inden bygmesteren satte tapetet op, skrev han et P, fordi så kunne man se, at han havde været her, forklarede min far mig. Men hedder du ikke Philip, sagde jeg til Philip. Nej, jeg hedder Philip med P, sagde Philip. Med P, sagde jeg. Ja, med P og H, sagde han så. Sådan her hedder jeg. P-H-I-L-I-P. Sådan, sagde han. Hvis du hedder Philip med P og H, skal du måske skrive både P og H, sagde jeg. For ellers hedder du jo Philip. Philip drejede hovedet og så i lang tid på muren. Så drejede han hovedet tilbage igen til det punkt, hvor hans hoved først havde befundet sig, inden det var begyndt at dreje sig rundt i retning af muren, og da det var tilbage igen, hvor det først havde befundet sig, så han længe på mig. Og meget alvorligt. Tror du virkelig, det er bedst sådan? Sagde han tvivlende. Ja, sagde jeg. Jeg nikkede. Jeg tror, det er bedst sådan, sagde jeg så. Han drejede igen hovedet i retning af muren. Tror du virkelig, det er bedst sådan, sagde han igen. Ja, sagde jeg. For ellers hedder du jo ikke Philip, sagde jeg så. Han løftede armen. Mønten, der nu var indsmurt i mørtel, sad endnu mellem hans fingre som et lille flinteredskab fra stenalderen til garvning af skind, for eksempel. Det kunne det for eksempel have været, og førte den frem mod muren. Men netop som han skulle til at tegne et H ved siden af pilet, sagde min far, hold op med det pjat. Tilbage til arbejdet. Du må se at få sat tapet op på den væg, Philip, og du, sagde han, og pegede på mig med sin store tomme stok. Du skal have lagt nye tagplader på inden solnedgang. Jeg ved ikke, om jeg skal læse.